Landets regering har i årevis forsøgt at løse problemet ved at sende fly i luften, der sprøjter massevis af plantegift ud over landets mange kokamarker. Nordeuropas største badeland kan komme til at ligge i Ringkøbing-Skjern Kommune, helt ud til Vesterhavet. Men skal vi virkelig opgive beskyttelsen af vores lange, ubrudte kystlinjer for den slags?